Mangler du en ny eller brugt trailer? Hos Konge Åg Trailer Center har vi mere end 35 års erfaring inden for trailerbranchen. Vi har alt inden for nye og brugte trailere og hjælper gerne med finansiering med eller uden udbetaling. Vi har Danmarks største udvalg af nye og brugte trailere på lager, hvilket giver dig mulighed for at sammenligne de enkelte mærker og modeller. Vores stærke salgsteam hjælper dig og guider dig til at finde den helt rigtige trailer. Når du har fundet den rigtige trailer, klarer vi finansiering og indregistrering, mens du drikker en kop kaffe. Har din trailer været udsat for et uheld, kan vi på vores værkstedsafdeling hjælpe dig problemfrit på landevejen igen. Vi klarer også almindelig service og reparation på alle typer af trailere. På vores kæmpe reservedelslager kan vi hjælpe dig med at finde netop de reservedele eller tilbehør, du mangler til din trailer. Vi har varerne på hylden og sender gerne hjem til dig. Hos Konge Åg Trailer Center har vi gjort det let og enkelt at blive godt kørende. Du finder Konge Åg Trailer Center i Brørup lige ved afkørsel 69 på E20.